Og vi haster videre til de næste talere, som er Anders Glent Buch, Cecilie Bak Kjærhul og Philip Valberg fra MediaCatch. Og de fortæller os om, hvordan MediaCatch bruger AI til at overvåge video, lyd og tekst fra danske medier, for at finde det, deres kunder leder efter. Værsgo. Hej alle sammen. Jeg hedder Philip. Anders ser I lige om lidt, men sådan er det, når man tager den alfabetiske rækkeorden, sådan for at være helt sådan fuldstændig slavisk og konsekvent. Men Anders møder I lige om lidt, og I møder også Cecilie lige om lidt. Jeg har bare lige fået lov til at starte og stille 2 minutter til jeres opmærksomhed. For 2,5 år siden, der så mit kontor på Syddansk Universitet sådan her ud. Måske ikke så meget orden i kablerne og det ene og det andet. Men jeg havde en idé, jeg havde fået sammen med min daværende chef, Peter Bro, han er professor på SDU, og Lars Damgaard, der er direktør i vores lille firma i dag. Vi havde en idé om, at vi ville prøve at skubbe stopuret langt ud af medieforskningen. Fordi at vi ønskede at automatisere, hvor meget, og finde ud af, hvor meget skærmtid politiske spidskandidater fik på tv. Jeg byggede systemet selv inde på mit kontor. Der kan er nogle DVB-C eller DVB-T-antenner derude købt i Harald Skrald. Mega god kvalitet, og gaffetape holder det hele fast, fordi på SDU der er nogle regler, der er nogle arkitekter og sådan noget. Det kommer man aldrig igennem med. Så gaffetape og Harald Nyborg, det fungerer pissegodt, når man starter ting op internt på SDU. Nå, uanset hvad, det her, det er sådan, det begyndte. Vi havde en idé, vi ønskede at forandre noget, vi ønskede at skubbe stop ud af medieforskningen, sådan at vi kunne fortælle folk, hvor meget skærmtid Mette Frederiksen, Lars Løkke og alle de andre fik på de danske tv-kanaler. Da folketingsvalget så var færdigt, så tænkte vi, nå, hvordan skal vi så bruge det her bagefter? Så i dag er jeg ikke længere ansat på Syddansk Universitet. I dag er jeg ansat i vores eget lille virksomhed, som jeg har sammen med Cecilie, Anders og Lars, der sidder nede blandt jer. Det hedder MediaCatch, hvor vi egentlig overvåger radio og tv og en lang række digitale medier 24/7, og vi gør det med AI hele vejen igennem. Og det er det, som Anders og Cecilie så får lov til at fortælle mere om lige om lidt. Men vi er cirka 7 mand. Vi har base i Odense og København. Vi ser os selv som en teknologivirksomhed, som kigger bredt. Vi kigger efter logo, vi kigger efter ansigter, vi kigger efter tekst på tværs af radio, tv og skrift. Og det gør vi 24/7. Vi kigger også efter en helt anden ting, og den vil Anders og Cecilie fortælle jer mere om nu. Tak for det. Ja, og jeg er som sagt Anders, og ja, for lige at vise opbygningen af vores system. Jeg er sådan lidt nørdetype i firmaet også. For at vise opbygningen, så har vi lavet det på en synfisiel, lidt kløgtig måde og simpel måde. Vi har nogle simple catchers, altså små enheder, som sådan set i det store hele sidder og kigger tv og lytter til radio og andre ting. Og de gør ikke så meget andet end det. De spytter bare data videre. Nogle billeder, vi ikke ved en pind om på nuværende tidspunkt, smider de ned i en trakt. De her data, de her for eksempel billeder, hvis man tænker på ansigtsgenkendelsestilfælde, som vi gerne vil vise her, de bliver så sendt ned i en trakt, ned til en første AI, som kigger på de her billeder og siger, hvor er der noget spændende i de her billeder? Det er igen, ligesom det glimrende foredrag, vi så før, baseret på maskinlæringsalgoritmer. Så der sidder en AI, som er rigtig, rigtig dygtig til én ting, og én ting only, og det er at finde ud af, hvor er der et ansigt. Så det gør den med meget stor hastighed og meget stor præcision faktisk, i hvert fald på benchmarks målt, bedre end menneskers præcision. Så vi får en masse ansigter ud, eller ansigtsgenkendelser ud af den her del, og så skal vi selvfølgelig finde ud af noget om de ansigter. Fordi det er ikke nok bare at vide, at der er en person i billedet. Vi vil også gerne vide nogle ting om de personer. For eksempel, hvad de hedder. Så en af de ting, vi gør, det er, at vi kigger på konkret genkendelse af identiteten på personen. Mette Frederiksen, Lars Løkke, eller hvem der nu kunne forvirre sig blandt. Og vi prøver også til andre analyser, hvor vi for eksempel gerne vil kigge noget på repræsentation. Så kigger vi også på sådan noget som alder og køn. Vi bryster os af, som Philip også sagde, at være meget teknologitunge, så vi laver vores algoritmer selv, stort set fra bunden. Vi lader os selvfølgelig inspirere, blandt andet af open source, hvor det er muligt, som for eksempel her, der er en lille nøg til det i hvert fald,
Lille nik til det. Så ja, det er et eksempel i hvert fald. Yes, og jeg hedder Cecilie, og vi har valgt at tage en lille case med til i dag, som bare viser sådan et af de værktøjer, som vi har i kassen. Og som de andre herrer nævnte, så er det vores evne til at identificere køn på tværs af medier. Så vi har lavet sådan en meget hurtig case med kønsfordelingen på de digitale webmedier i Danmark. Og helt konkret, så har vi udvalgt de sådan, 2-7 store mediesites. Vi har Ekstrabladet, BT, Berlingske, TV2, DR, Politiken og Jyllandsposten. Bare sådan tilfældigt udvalgt. Der har vi taget alle de billeder, vi kunne finde på deres forsider i uge 45. Simpelthen bare scrappede dem ned. Og det gav i alt de her over 6.000 billeder, som vi fandt. Og på de billeder var der altså de her over 4.000 ansigter. Og på de ansigter kunne vi bruge det AI, som Anders fortalte om, til at finde kønnet blandt andet. Og det ser sådan her ud på de danske webmedier, som vi har undersøgt i uge 45. Vi har selvfølgelig også splittet det op, så vi kigger på de enkelte sites, men de ligger altså cirka alle sammen her omkring de 30%. Jeg tror, den med størst andel ligger på 37, og den med mindst ligger på 26. Der er det spændt, de ligger. En af de ting, vi også kunne kigge på, det var sådan noget som aldersfordeling. Og hvis vi starter med at kigge på aldersfordelingen på alle de mænd, vi fandt, så ser det sådan her ud, hvor vi har en stor vægt af de 30-årige, og så fader det sådan ligesom ud, jo ældre man bliver. Hvis vi smider damerne ovenpå, så er der sådan en ret sjov skævvridning, som egentlig viser, at kvinder generelt er yngre på webmedier. Og vi bruger også, bare lige for at nævne, vi bruger også AI til at finde den her alder. Så det er AI, der gør det. Og det, man kan sige, det er, at hvis vi kigger på mændene, så er det altså 40% af de danske, eller de mænd, der er på webmedier, de er over 40 år. Det er kun 22% af kvinderne. Så sådan nogle ting kan vi hive ud af de her data og gøre live. Men det var sådan ganske kort. Det vi vil rigtig gerne lege med andre folk, så hvis der er nogen, der har nogle gode idéer til at lave analyser, vi kigger på tekst, ansigter, logoer, objekter, alt muligt, hvad vi egentlig kan sætte i søen. Vi har en ret strømlignet pipeline, så snart gælder om, at det er visuel analyse, så er vi egentlig klar på at lege med de fleste. Det er enormt sjovt, og det er enormt spændende, og vi prøver hele tiden at skubbe ting lige en lille smule fremad, fordi vi kan faktisk ikke lide manuelt arbejde og stopure. Så jo mere AI vi kan proppe ind der, jo færre stopure har vi brug for. Tusind tak for jeres tid.